Vi skal lige prøve de to andre også. Godt. Det er sådan, at 5.0, vi har taget vores kanoner frem, og vi skal have bygget den ene af dem om. Den skal ikke være dobbeltløbe. Derfor har vi lavet et skelet her. Og vi har lige skudt over huset med den kanon der og den kanon der. Og det eneste, vi har lavet på dem indtil videre, forhold til hvad vi lavede sidste år, det var, at de har stået inden vinteren over. Jeg ved ikke. Vi får på kuglen en armslink i. Og meget gas propper i. 4 sekunder. Klar. Hør! Jeg tror, det der, det er de tomme kugler. Prøv at tage dem, der ikke er så tomme. Kanonen skal vi være 2-3 mennesker. Vi skal være en til at lade, og en til at poppe gas i, og en til at skyre af, og en til at give kommandoerne. Nej, 3 mennesker. Vi starter med den her. Jamen, jeg tror, I skal sænke den lidt nedad. Skal vi have den nedad? Ja, I skal jo skyre over huset. Drej en lidt derovre af. Væk fra antennen. Sådan der, yep. And it's gone. Okay, den der lige derovre. Hej! Den. Vi kan til krigsleje, for vi er ved at skyde vores kanoner ind. Værsgo. I viskerne? Ja. Lad os føre! 45 meter! Det ser vi gerne, I gør hver gang. Lad os føre! Det var 40 meter. Den skal længst, og den der, den er vægtmæssig sådan en lille smule tungere, den der, tror jeg. Men den ser lidt anderledes ud, den ser mere stumpet ud. Vi prøver lige at skyde med dem begge to en gang til. Før! Ja.